Hej og velkommen til vores One Step Chili video. I denne video skal vi vise dig, hvordan du kan lave en kort forlængelse med vores One Step Chilier, helt uden at file neglen til. Når du har preppet neglen og påsat skabelon, skal du påføre tack. Tack er et bonding agent, et bindemiddel, der fungerer lidt ligesom dobbeltklæbende tape mellem naturneglen og geléproduktet. Tack skal gnubbes godt ind i neglen, så det efterlader den her lidt klistrede overflade og ikke et jævnt og skinnende lag, ligesom et topcoat lag. Forsegl den frie kant, og så skal tack hærde 30 sekunder. Det kan gøres i luft eller i Light Elegance lampen. Når du skal samle gelé op fra bøtten, så er det en god idé at holde penslen i en 45 graders vinkel, og så skovle produkt op på den ene side af penslen. Når du holder den anden side af penslen fri fra produkt, kan du opnå meget bedre produktkontrol, og når du bruger den her teknik til at opsamle produkt fra bøtten, så undgår du også at inkorporere luftbobler ind i geléen, og det er noget, man godt kan komme til, hvis man møver for meget rundt i geléen. Så det var et lille pro-tip herfra. Når du så har samlet produkt op på penslen, så skal det påføres herude i forlængelsen, som vist på videoen. Når man vil bruge no-file-teknikken, altså en teknik, hvor man ikke behøver at tilfile til sidst, så er det vigtigt at placere produktet så præcis som overhovedet muligt. Så hvis man vil have en mandelformet forlængelse som her, så skal man altså placere geléen i den mandelform, man ønsker. Alle One Step geléerne skal hærde 30 sekunder i Light Elegance lampen. Det næste skridt det er at få lagt det, vi kalder for et slip layer. Et slip layer det er et tyndt lag gelé, der lægges på hele neglen. Det her lag det fortæller det andet lag gelé, hvor det skal bevæge sig hen. Det er derfor også vigtigt, at man ikke hærder mellem de to lag. Sliplayer-teknikken er en teknik, vi især bruger, når vi arbejder med meget tyndflydende geléer, altså geléer, der er selvnivellerende og har en lav viskositet, og det er lige det, vores One Step geléer er. Når du har lagt dit sliplayer, opsamler du en generøs mængde produkt på din pensel og placerer der, hvor du gerne vil have apex, altså neglens højeste punkt. Så kan du egentlig bare læne dig tilbage og vende på geléen, selvnivellere. Man kan også hjælpe den en lille smule på vej ved at bevæge geléen en smule fra side til side. Men med One Step geléerne er det vigtigt at huske på, at man lader geléen arbejde for sig og ikke arbejder for meget i den. Det er det, de er lavet til. Når man er tilfreds med, hvordan geléen har udjævnet sig, så smider man den 30 sekunder i Light Elegance lampen. Er der nogle steder, hvor man føler, der mangler gelé, eller den er en smule udjævn, så lægger man et nyt sliplayer og påfører gelé der, hvor der mangler. Lad den selvnivellere, smider den i lampen, og så kan man så fjerne skabelonen som her. Er ens frie kant en lille smule ujævn, eller er der stadig steder på neglen, hvor der er en lille smule ujævnheder, så kan man fjerne geléens stikkelæger med Light Elegance Pro Nail Surface Cleanser på en cleansing wipe, og så rette neglen en smule til med Light Elegance Foamy Buffer 180. Det tager kun et par sekunder per negl, og det gør, at vi lige får det sidste finish, så den bliver glat og pæn. Så fjerner man igen støv og renser neglen med Light Elegance Cleanser, og så kan man så afslutte med sin foretrukne topcoat. Vælg flat mat for et mat udseende, eller super shiny for et helt skinnende finish. Super shiny kan faktisk også bruges til at udjævne små ujævnheder i neglen. Så det vil sige, har du et sted, hvor der er en lille ujævnhed, så placerer du bare en lille smule ekstra super shiny, lad den selvnivellere, og så har du en flot og jævn overflade, uden at skulle tilfile. Super shiny skal hærde 60 sekunder i Light Elegance lampen, og så er det vigtigt, at man lige venter 5-10 sekunder med at wipe stikkelæderet af, for ellers kan man
end ud med et lidt sådan kedeligt matte finish, og det ønsker vi jo ikke, når vi har valgt en super shiny topcoat. Til allersidst kan man så påføre Light Elegance Pro Cuticle Oil og gnubbe det ind i neglebåndene på neglen og under neglen. Et pro-tip det er så, at man tager en tør wipe og lige får fjernet det overskydende olie, så ender du med et rigtig flot skinnende udseende, så du kan tage nogle smukke billeder af dit flotte arbejde. Og voilà, her er det færdige resultat.